Ja, vi skal lige have lavet en stop motion film, og den ser sådan her ud. Jeg har startet Movie Maker. Det er velegnet program til det. Vi skal have lagt nogle billeder ind, og dem har jeg liggende her. Så jeg vil tage alle billederne. Og importere dem. Sådan. Så ligger de her. Dem skal vi have ned. Og der kan vi bare igen tage dem alle sammen. Og trække ned. Så kan man lige gå ind og så redigere. Hvor lang tid skal et billede tage? Ja, det skal vare så kort tid som muligt. Og i Movie Maker, der er bunden en 1/8 sekund. Godt. Sådan gør man det. Og så tager man simpelthen bare billedet for billedet. Og trækker ned. Nu viser jeg lige storyboardet, fordi når jeg viser det på tidslinjen, så ser det ud som de ingenting fylder. For at få plads til lidt flere, kan man måske også lige gøre det sådan her. Eller markere flere gange. Godt, så ser det sådan her ud. Ja, det var det hele.